Hej og velkommen til Anmeldelse af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om den her YouTuber. Og der vil være en link nede i beskrivelsen, hvor I kan finde den her YouTuber. Eller om I vil deltage, så vil der også være en link til det. Så ja, lad os gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på, hedder TRG. Og allerede her, fed banner. Det er en billede, som du selv har lavet, og så står der TRG. Det synes jeg faktisk det er meget personligt, og så er der selvfølgelig profilbilledet af ham her, som der er der. Jeg mangler så, at der kunne være noget her, der er meget, meget tomt, og så måske noget her. Fordi det der, som sagt, så er der tomt, og så er der lige der. Men stadig, det er en ret personlig ting, men jeg kan godt lide den, jeg kan godt lide stilen i det, perfekt. Og der er faktisk ikke så meget andet at sige der, udover at der måske kunne være, at du kunne sætte noget ind her. Og så har vi jo selvfølgelig dine videoer. Lad os lige få tjekket nogle videoer op, før vi begynder at udtale det. Så her er det. I dag spiller mig og Vitas og nogle nordmænd simpelthen bag vores, men vi skulle bygge en borg. Og hvorfor lige præcis nordmænd? Det finder du ud af senere i videoen. Men ellers så vil jeg ikke tage mere af jeres tid, så husk at subscribe og så nyd videoen. Nå, men i dag der spiller vi jo Bed Wars, men vi skal bygge en borg, så det bliver ret spændende, fordi altså sådan, tror jeg der er nogen der kan bryde ind? Det tror jeg i hvert fald ikke. Jeg håber ikke der er nogen der smadrer vores ting. Jeg håber, vi når at bygge borgen, inden at folk de begynder at rush os. Velkommen til. Vi skal simpelthen spille Skywars, og og det er vi rigtig lort til. Prøv lige se, hvor vi er. Vi er i en kuppel. Ligesom i Bed Wars, eller så er det så det ikke, men altså i The Bridge. Tænk på, at det var The Bridge, det her. Okay, du tager det. Boom, bam, ba, ba, da, ba. Godt. Det var så en par af dine videoer, som vi har set. Og for det første, så kan jeg så se hele rækken. Videoerne er ekstreme korte. 3 minutter, 2 minutter, 4 minutter. 10 dage, 2 uger, 2 uger, 4 uger. Det som jeg synes der er sjovt med de her YouTube eller de her video, de er rigtig rigtig underholdende. Du har brugt rigtig rigtig meget tid på at redigere dem. Det er virkelig virkelig sjovt. Nu så jeg den her, som jeg synes faktisk er den bedste af din serie her, fordi det der bliver brugt til der bliver brugt små klip, sjove klip, som du propper ind, men andet tror jeg nok, det er, fuck det. Men i hvert fald, du bruger rigtig, rigtig meget tid på at redigere i dine videoer. Du er bare hyperaktiv, fuldstændig hyperaktiv. Og underhold, altså, det, alt i alt, det her, det er en YouTube-kanal, som der sagtens kan blive stor. På grund af de korte, man kan, det kommer min daglige video ud af TRG, gå ind og kigger den, fint, og så hopper man videre, fordi de er korte, 4 minutter, det kan man sagtens bruge på en video. Så alt i alt, jeg kan ikke se noget negativt, udover at du ikke er så aktiv på din YouTube-kanal 10 dage siden, så det er cirka en uge, 2 uger, du bruger på at lave en video. Jeg synes i hvert fald, det er en god YouTube-kanal, du har kørende her. Og jeg ser frem til, at jeg håber, at du måske vil deltage igen her om et år, en års tid måske. Fordi jeg vil utrolig gerne se, hvor langt du er kommet. Så ja, fortsæt med den gode arbejde. Perfekt, altså. Og det er også noget, som jeg gerne vil sige, fordi der er nogen, som der skriver til mig privat med, hvorfor jeg ikke subscribe til dem.
når jeg roser dem og siger, jeg glæder mig til at se, hvad det her udvikler sig til. Jeg subscriber ikke til særlig mange mennesker. Det indrømmer mig. Jeg har subscribet til mange engelske YouTube-kanaler, fordi det er det, som jeg bruger allermest på, det engelske YouTuber. Jeg ser ikke særlig meget dansk, men det betyder ikke, at jeg kan lide at se danske videoer, hvor jeg kan se, at de gør noget helt unikt. Det er det, hvor jeg har almindelig af YouTuber. Jeg nyder at se på, hvad folk laver. Det er bare perfekt, pragtfuldt job at have. Eller ikke job. Det er bare en dejlig serie at have, almindelig af YouTuber. Så det var bare lige det, jeg ville lige sige. Der vil være en link ned i beskrivelsen til YouTuberen, og deltag selvfølgelig som altid. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en like og en subscribe, fordi jeg kommer til at lave rigtig, rigtig mange videoer af det her. Så I må have en pragtfuld dag, så vi ses.